dag, der skal jeg starte min helt nye serie. Og tag lige betragtning med, det her det er min allerførste video, så den kommer nok ikke til at blive så god som alle de andre. Så det kommer hen i fremtiden, men i hvert fald, jeg skal starte en helt ny serie, og det er en Sky Factory 2.5 serie. Og jeg bruger lige nu texture packen Faithful 64x64 skulle jeg mene. Men vi skal i hvert fald bare i gang. Og jeg kender nogle gode tips og tricks til hvordan man kommer godt i gang. Først skal du selvfølgelig lave crafting table. Og så laver du nogle sticks. Og nu skal jeg lige have gjort så min mus kan være her. Så og så vi laver egentlig bare lige det her. Så kan du for eksempel lave 2 crooks eller hvad du nu vælger. Og lad være med at bruge jeres vinminer på det her startertræ her. Fordi I bliver egentlig bare lige nødt til at gå rundt og samle ind sådan her. Da jeg også godt lige vil have noget at gå på. Ja, så når vi har gjort det, så har vi... Ja, det er forskelligt hvad vi har. Nu skal I se at mit vinminer står til. Ja, skide godt. Okay, det jeg plejer at gøre, det er at faktisk gøre sådan der. Fordi vi skal jo bruge slabs. Og det får man noget træ, og træet har vi lige ødelagt. Så hvis vi placerer det, så hopper vi ned. Så skal vi lige tage det her crafting table her igen. Bum. Og så tænker jeg her, der laver vi sådan en oprejsten der. Og det gør vi egentlig også der. Fordi så kan vi gøre sådan der og sådan der. Gør os lige, wow, shit. Gør os lige gøre sådan der. Ja, men så skal vi ellers bare lige udvide vores platform. Hvis vi gør sådan her. Og så bare lige gøre det på alle sider. Sådan. Så fikser vi også bare lige hjørnerne her. Okay, så er vi egentlig færdige med starten. Så det vi skal gøre nu, det er egentlig bare at trykke. Eller trykker på hvad hedder det, shift-knappen. Og det er egentlig bare det. Det er stort set sådan, du spiller Sky Factory. Det er bare at trykke på den skide shift-knap. Altså, det er sat med det eneste du laver. Men nu, der skal vi lave noget, der hedder en oak barrel, mener jeg. Jeg mener det hedder. Men den laves i hvert fald sådan her. Og det er en af de allerførste ting du skal bruge. Du skal fx bruge den til at lave jord og sådan noget. Så den kan vi bare lige placere der. Du skal bruge 8 saplings. Og det er en lille bitte smule dyrt. Men så kan du lave noget der hedder en hammer. Skulle jeg mene det hedder. Ja. Hvis vi lige trykker. Eller lige ryster med vores numse. Så der. Kan vi lige udlægge bladene endnu en gang. Så vi følge med. Så hvis vi bruger den her, så får vi noget der hedder wood chippings. Her. Og det her, det tæller som det samme som saplings. Bare du selvfølgelig ikke kan plante det igen. Men altså det kan du bruge til at lave jord. Så det er meget smart. Det er nok den nemmeste måde at få det på. Det er den her måde. Men det jeg altid gør, det er at jeg laver nogle rækker, nogle forskellige rækker. Og den ene række, den laver wood clippings eller chippings. Og den anden række laver bare normalt træ, som jeg kan bruge til at bygge og sådan noget. Så det tænker jeg i hvert fald også, vi skal lave den her gang, eller i dag. Så ja, okay. Så kan I se her. Det bruger det samme som saplings, det bruger 8. Så hvis vi lige kan placere vores støt. Og så lige plante vores sapling. Skide godt. Så placerer vi lige det her igen. Og så skal vi egentlig bare lige stille os til tryk. Da jeg lige mangler lidt træ. Ja, starten er altid lige det værste i Sky Factory. Det tager 100 år at komme i gang. Jeg tror det kommer til at tage os 1-2-3 episoder. Og måske få en cobblestone generator. Ja. En skide cobblestone generator. Det er sindssygt. Yes. Lad os lige lave nogle flere.
af de her såkaldte crooks, så vi kan få ødelagt resten, eller få ødelagt det der. Kan vi ikke lige gøre sådan der? Ja. Så tager vi dirt. Kan lige besætte der. Yes. Så laver vi lige det her. Eller vent lige. Laver lige. Hvad laver jeg? Det var. Nej, vent lige. Vi kan egentlig godt. Nu hvor jeg tænker mig om. Vi gør det sådan der i stedet for. Vi kan egentlig godt bare lave. Ja. Ja, det gør vi. Sådan der. Og så gør vi lige sådan her. Bum. Nu har vi endnu en. Og så kan vi også lige lave den her lidt bredere. Det var i hvert fald det, jeg tænkte på lige før. Sådan der. Og lige. Yes. Og vi har også fået et æble. Yeah. Det kommer nok til at blive vores madkilde i rigtig lang tid. Da det ikke lige er så nemt at få mad heri. Ellers skal du lave en farm af en eller anden slags. Men hvis vi bare lige stiller os i gang med at trykke her lidt mere, så får vi endnu flere træer. Der er lige noget, jeg slår fra herinde i settings. Animationer. Jeg kan se, når træer er ved at gro og sådan noget. Det giver et lille bitte smule lag. Men altså, det er så slemt er det heller ikke. Det går. Og det er alle træer. Yes. Så fjerner vi bare lige alt det her. Var det det? Tror jeg. Og så kan vi for eksempel lige sige, den der, det bliver bare wood chopping stick. Og så de andre to, det bliver bare normalt træ. Så vi kan udvide vores base lidt. Hvilket vi skal have helt vildt meget af. Fordi vores base skal jo være gigantisk stor og sådan noget. Det kan være rigtig nice. Og vi skal også bruge nogle silkworms, som vi har her. Og det skal vi bruge til at få en sieve. Og en sieve kan man bruge til at få cobblestone. Så hvis vi lige placerer de der træer der igen, og så måske lige få dem til at vokse, før det bliver nat. Og det skynder os lidt med det. Så. Det ene træ. Kom nu. Please. Nej. Kom med. Tak. Okay. Skal vi i hvert fald have plads til de her silkworms her. Dem skal vi have placeret sådan lidt rundt omkring. Det er et dejligt stort træ, det der. Det er sådan noget, vi godt kan lide at se. Der, og så skal vi også placere noget hernede. Så. Og det kommer til at lave noget, der hedder... hvad er det nu, det hedder? En string. Og det skal vi bruge til at lave en sieve. Den er... Nu skal vi finde den. Den der. Det her, det er den sieve, vi skal bruge. Og der skal vi bruge 18 string, stort set. Ja. Så jeg vil komme tilbage, når det er, jeg har fået lavet, eller når det er fuldt vokset. Så vi ses vel lige efter den her lille korte pause. Hej sammen, og hjertelig velkommen tilbage. Jeg har lige skiftet mit optagningsprogram, som I måske nok kan se og høre. Eller, det ved jeg faktisk ikke. Men måske kan I. Og jeg skifter til Bandicam, men så vi kan se, så det er blevet helt hvidt. Og vi skal lige nogle flere crooks. For jeg tror ikke vi kan udlægge alt det der. Men lad os prøve. Vi fik over en stack. Det gik egentlig meget godt. Der røg vores string. Kan vi slet ikke ramme? Der fik vi også helt vildt meget. Det var simpelthen det. Ikke mere. Ja, det var simpelthen bare rip. Men det går. Ja. Hvis vi nu bare lige gør så... Den der. Så kan vi holde vores vindminer klart med. Så må vi fælde alt. Yes. Godt.
det vi skal have lavet nu, det vi lige skal flække den her. Yes. Så skal vi simpelthen have lavet den der sieve, eller sieve, eller jeg ved virkelig ikke, hvordan man udtaler det. I må gerne lige rette mig ned i kommentaren, hvis det er. Jeg siger noget forkert. Men vi skulle ellers kunne bruge 18, men vi har jo selvfølgelig nok. Kan man lave tøj ud af det? Fuck er det? Hvad kan man bruge den til? Man kan simpelthen have læderarmor. Okay. Nu vi har 2 af dem, skal vi bruge noget træ. Så vi placerer sådan der. Nogle sticks, og så de der 2. Bum. Yes. Så kan vi i hvert fald bare lige lave alt det her om. Så kan vi måske lige gøre sådan her. Vi laver den ned. Og så har vi den der. Jeg tænker i hvert fald lige, vi kan placere nogle flere træer. Den her, den kan vi egentlig bare lige sige. Bum. Og vi har simpelthen lige præcis ikke nok til et stykke cobblestone. Jeg ved ikke, er lidt nederen, men ja, det går. Det skal nok gå. Så, nu har vi også kister. Vi laver lige nogle flere slabs her, så vi lige kan få udvidet vores farm en lille bitte smule mere. Så vi kan få nogle flere ting. Jeg ved faktisk ikke, jeg tror ikke vi behøver en større farm. Jeg synes ikke, den er fin nok størrelse. Altså det finder vi vel ud af lidt længere henne. Den her også. Bum. Vi sætter det der op. Det vi skal lave nu. Da vi skal lave en vej hen til en mob farm. Og det er der også her også achievement book. Den tænker jeg ikke vi går efter. Men alligevel, ja, den har vi, ja. Men vi skal i hvert fald være, jeg mener, det er 24 blocks væk, eller sådan noget. For at den registreres. Ja, det gør vi lige. Så hvis vi lige hopper sådan 24 blocks ned, hvilket godt kan tage en lille bitte smule tid. Og jeg vil ønske, jeg havde hvad hedder det? En wand, sådan en stone wand. Og det gør det meget nemmere. Som der kan placere 5 blocks. Men en stone wand kan i hvert fald kun placere 5 blocks. Og så skal vi i hvert fald bare også lige lade sådan. Der, hvis vi nu bare lige laver en masse. Er det nok? Nej. Det er det ikke. Kan vi ikke bare lige gøre sådan der? Nu er vi nok. Og der er simpelthen en grund til, hvorfor de er så langt væk. Og det er simpelthen fordi, ellers skider de ikke spawn. De skal være en vis antal blocks væk swimming, før de vil spawn. Så bygger vi egentlig bare lige ud af her. Jeg tænker i hvert fald bare lige til at starte med, så bygger vi bare lige 5 ud af 1, 2, 3, 4, 5. Og den her episode her, den kommer til at blive en lille bitte smule lang. Bare lige sådan vi kan få opnået en lille bitte smule mere. Hvilket jo er helt vildt godt. Og hvor var det noget fancy settings henne? Hvad er det her? Ja, auto refill. Okay, den virkede så simpelthen ikke. Okay. Fedt. Men så når vi lige har sat det her op, hvis det lige kan lade sig gøre, at vi lige kan skynde os lidt. Så. Der kan vi i hvert fald bare lige bruge det normale træ. Så skal vi gøre sådan her. Sådan der. Og så vil det simpelthen spawne monstre heroppe. Kan vi
hvis vi nu laver den her hele vejen rundt. Sådan der. Og så hvis vi lige løber rundt her, og lige udlægger den her. Bum, sådan der. Så skal vi også lade en trappe derop, så vi kan komme derop. Sådan der. Jeg tror bare ikke, det er nok træer på mig. Eller er det det? Pas. Nu. Vi laver den bare lige en tak højere. Sådan vi kan få Endermans også. Hvilket vi også skal bruge. Det er sgu nok en god idé her. Jeg skal lige bestemme torch. Kan faktisk godt få et monster her. Så trykker F7. Så det er der hvor monster kan spawn. Så vi bare lige gør sådan der. Så nu kan der ikke spawn monster. Så har vi fået mobfarmen op. Og jeg har ikke lyst til at sætte den til endnu. Da I kan se, vi har ikke noget lys på en sted. Og det vil jeg simpelthen... Nej, vent. Nå ja. Haha. Det er jo der, hvor vi er smarte. Fordi vi har jo... hvad hedder det? Vi har jo lavet half slabs. Eller... Ja. Hvorfor lavede vi 4? Jeg ved ikke. Nå. Vi har lavet half slabs. Hvilket betyder... at der er ikke spawn monsters. Så hvis vi lige kan sove her en gang, og så når vi lige er vågnet op, så skal vi lige sætte ud. Nå, der var altså et monster til. Okay. Så skal vi bare lige have lavet et sværd. Så har vi et sværd. Og hvis det spawner monsters, så løber vi hen, nej. Okay, nu der skal vi egentlig bare lige farme en hel del. Vi skal bruge en masse af dirt, så vi kan få en masse cobblestone. Og der er allerede spawnet mobs, kan jeg se. Så nu skal vi lige hen og nakke. Og det er begge to creepers, fordi jeg er lidt irriterende. Men jeg vil selvfølgelig prøve at gøre sådan, at de ikke skal være med den. Okay. Vi fandt simpelthen en rare loot bag. Hvad er der her i? Der er to chance cubes. Cubes. Vi kan bare lige lege med, kan vi ikke? Jeg ved ikke om man tør. Det er bare lige for sent. Okay. Det gør den ikke, eller hvad? Nej, okay. Ej, kan man æde dem? Nej, vel? Haha. Can be eaten to restore 10 hearts. Okay. Og så skal det ikke. Okay. Vi går bare lige i gang med det. Eller ved hvad? Jeg slutter episoden af for den her gang. Og i næste episode, der vil jeg prøve at se, om jeg kan få nok items, til vi kan starte med at lave måske noget cobblestone, eller en cobblestone generator eller sådan noget. Så vi ses for alle sammen i næste episode. Hej hej.